her på Fredensborg Slot. Her har vi så Jesper Birtebrun Rasmussen, der kom gående. Bent Fabricius Bjerre hilser på auktionsdirektøren. Her er svenske kongefamilie. Norske kronprinsesse. Kronprinsen, jeg tror, han styrer en mindre. Der. Ja, så har vi her regentparret. Og det er Livgarden, der... Hvad hedder det? Skyder. Salut. Hilsen til fødselaren. Hun er glad. Og det er de lange linser, der er kommet frem på pressefotograferne. De holdes lidt på afstand. Også folk fra Fredensborg mødte op, børnehaver og lille prins Christian og prinsesse Isabella. Måske var det deres børnehaver, vi så før. Eller prins Christians. Prinsesse Peter Hering i baggrunden. Svenske regentpar, som heldigvis er kommet. Taler med Britta Alefeldt, lenskrivende, nede fra Tranekær Slot. Og den kongelige livgarde i rødt, i rød gala. Og en lille garder, der er klar. Skal melde sig ind i livgardens musikkorps, når han bliver ældre. Og der vinkes med, hvad her så vi, prins Christian også vinke med.